Yeah, hvor vi så kan. Yeah, yeah, ja, hurra Ebbe, hurra Ebbe. En bræk politiband, en stiver, bum, bum, bum. Okay. Jeg elsker simpelthen bare Danmark. Så står der. Der var det. Der. Ja. Ja. Jeg hader simpelthen bare på sindssygt de fucking pigplante, mand. Bare for en ordentlig næb, mand. Kom lidt længere herovre. Nu vælter han. Han er så grim. Farvel og tak for det. Jeg nu ses i næste afsnit af Cirkus Danmark.